Lad os blande os. Lad os kaste kærligheden ud til alle. Alle skal have den. Ja, det er dejligt. Mærk, det er dejligt. Ja, man. Fed festival. Mig og Troldepus her. Vi har tossetobak nok til alle. Yeah. En festival uden nøgenløb. Det kan jeg godt sige dig. Vi har da godt greb om det. Det er det til, har vi ikke? Jeg synes jo, at de unge mennesker både skal undersøges forfra og bagfra. Jeg er fandme nødt til at sige, det der TNT-shit, det er bedre end de originale AC/DC. Det kan jeg fandme godt sige dig. Vi tjener kassen på det her tatoveringsshit, det kan jeg godt sige dig. De kan få en tusse lige præcis der, hvor de vil. For mig at se, findes der kun 2 festivaler. Der var Woodstock, og så er der Fri Festival. Alt det midt imellem, det er bare nogen, der har forsøgt på noget, men det skulle aldrig rigtig blive til noget. Det er simpelthen nødt til at give dig ret i.
Hold kæft en fest, den var fed, og sikkert et publikum, det vil jeg faktisk gerne på anden klasses vegne have lov at sige tak for. Det skal I kraftedeme have da.